Det er blevet torsdag til Copenhagen Games. Vi står lige nu i Komplet og Copenhagen Wolves stand, eller område kan man vel vist godt kalde det. Det er i hvert fald deres territorie. De har et stort område her, hvor spillerne blandt andet sidder lige derovre og sidder og spiller, og så kan publikum stå bagved imens og så se, hvordan de her store spillere de klarer skærene. Vi fandt ud af så sent som i går, at spillerne fra Copenhagen Wolves League of Legends hold, at de kommer her til Copenhagen Games. Og vi er så heldige, at vi får lov til at stjæle lidt af Søren Bjergs tid. Og Søren, hvad er det, du laver her til Copenhagen Games? Hvad er skemaet? Jeg får lavet noget her i Kompletboden. Jeg tror, jeg skal spille noget en mod en mod fans eller hvem der nu vil spille. Og så tror jeg også, jeg skal lave noget streaming. Hvornår fandt I egentlig selv ud af, at I skulle afsted? Vi fik det lidt som en overraskelse i går, da vi fandt ud af det. Jeg blev spurgt for godt 2 uger siden af en, der hedder Stefan, der arbejder for Wolves. Så ja, jeg vil gerne herned. Jeg vil gerne støtte dansk e-sport, så det var jeg klar på. I spiller jo så i den suverænt største e-sportsturnering, der er lige nu, LCS. Hvordan er det at spille med i den turnering, synes du? Det er rigtig stort. Altså, vi spiller imod de bedste hold i verden. Altså, Gambit Gaming er jo et utroligt stærkt hold, så altså, det er virkelig stort at spille med i. Det er ikke noget, jeg havde tænkt på for et år siden, eller sådan noget, at jeg ville komme til at spille, så det er rigtig godt. Du starter jo sådan set med at sidde på sidelinjen, fordi at du faktisk ikke var gammel nok til at spille. Det er du så blevet nu. Hvordan var det at sidde på sidelinjen den gang der, mens at du kunne se dit hold spille med i den her kæmpe turnering? Det var lidt hårdt, fordi jeg tror, mit hold gik 0-7-0-6, mens jeg sad på bænken. Så det var lidt hårdt at kigge med på, men nu da jeg er kommet tilbage, så tror jeg, vi er gået 6-2 siden. Så det begynder at se rigtig godt ud, og vi håber på, at vi kan komme måske top 5, top 4. Og altså, det er jo tydeligt for enhver, at det har gjort en kæmpe forskel, at du er kommet tilbage på holdet. Kan du sætte lidt ord på, hvordan kan det være, at det betyder så meget på et hold som jeres, at der kommer nøglespillere tilbage på holdet? Jeg tror, en af de store faktorer, det er nu, at vi er et fuldt dansk hold, så vi snakker dansk indgame, vi snakker dansk overalt. Vi har et bedre kammeratskab, fordi vi alle sammen er danskere, synes jeg. Før der spillede sammen med en svensker, så de snakker engelsk, og det er ikke alle, der har det lige så godt med at snakke engelsk. Så jeg tror virkelig, det betyder meget, at vi alle sammen snakker dansk. Nu nævner du selv kammeratskabet på jeres hold. Hvordan er det? Det er rigtig godt. Så alle fyrene, de er mega fede, og vi hygger os rigtig meget. Det bliver rigtig fedt at flytte ind med dem her. Ja, nu kommer du selv ind på det her med, at I skal flytte sammen ind i et hus. Hele holdet. Hvordan tror du, det bliver? Altså, der kommer til at være nogle udfordringer. Det gør jeg jo. Vi er 2 17-årige, som har boet på 5-stjerne hotel derhjemme næsten. Så altså, der er lige nogle ting, vi skal vende os til, men jeg tror, det bliver fedt. Hvad tror du, der bliver de største udfordringer ved at bo sammen? Jeg tror mad. At få lavet mad, det tror jeg virkelig bliver en udfordring. Er det noget, dine forældre de lige har tænkt lidt over at få dig skolet? Ja. Altså, det var noget, de skulle snakke med manager om og sådan noget. Det var virkelig vigtigt, at vi ikke sad og spiste pizza i McDonald's hver dag. Så. I spiller jo så med i den her turnering, og som du selv siger, så er det begyndt at gå fremad jer, siden du er kommet med. Hvis du sådan ser tilbage på hele den sæson, I har spillet indtil videre, hvordan synes du så, det er gået, hvis du skal gøre status lige nu? Jeg synes faktisk, det er gået fint nok. Det har mest været kommunikationsfejl. Det er ikke sådan, vi er dårlige individuelle spillere, fordi vi plejede, selv da jeg ikke var med på holdet, der vandt de meget early game, selv mod store hold som Gambit og Esko. Men så mistede de lidt i midgame teamfights, fordi de manglede det der kommunikation, som jeg synes, vi har fået tilbage ved at være fuldt dansk hold. Hvornår gik det op for dig, at du sidder og spiller League of Legends, og lige pludselig finder du ud af, hold da kæft, der er altså noget, at jeg er virkelig, virkelig dygtig til her? Jamen altså, jeg blev spurgt, når jeg var med i Copenhagen Wolves, så tænkte jeg, at det kunne være sjovt til at sidde og have sådan som hobby. Fordi altså, tænkte jeg, så kunne jeg tage med til nogle lands og så videre, men jeg troede virkelig ikke, det ville være så stort, som det blev. Så begyndte jeg at livestream og fik 10.000, der sad og kiggede på mig og spille. Det synes jeg var utroligt. Og så fans, der kommer op til mig til events og sådan noget, ved at tage billeder, jeg synes, det er fantastisk. Det er det virkelig. Hvordan er det at sidde midt i alt det lige nu? Det er fedt. Jeg skal lige vende sig til interviews og at folk vil tage billeder og sådan noget med en, fordi altså, det er man jo ikke lige vant til, men det lærer man lige så stille. Du er en af de få spillere i LCS, der allerede har formået at lave et pentakill i den her sæson. Og her sidste weekend, der spillede du også en rigtig god kamp. Havde du i din vildeste fantasi forestillet dig, at du som turneringens yngste spiller ville kunne gå ind og faktisk sætte så stort et fingeraftryk? Nej, det havde jeg simpelthen ikke. Så jeg synes ikke engang, jeg spillede så godt i den kamp, jeg fik pentakill, men så det gik godt i slutningen, så fik jeg det pentakill. Det var fantastisk. Jeg synes ikke, jeg var ikke selv så, altså jeg var ikke utrolig glad for det, fordi jeg synes ikke, at den måde, jeg har spillet på i hele spillet, var ikke specielt god. Men alle andre var så glade, så kunne jeg ikke andet end selv at være glad. Alle kom jo ind, og alle casterne kom også ind og godt spillet, og
Og det var også vores første win, så vi var rigtig glade. Vi var rigtig glade. I får jo også rigtig meget opmærksomhed nu, og også mere end I gjorde, før I kom med i LCS. Hvordan er der ikke nogen ulemper ved det? Hvad synes du, der nogle gange kan være lidt irriterende eller lidt træls ved det? Jamen altså, jo flere fans man får, jo flere haters får man jo også. Sådan er det jo. Altså, sådan virker det jo. Så der er jo selvfølgelig folk, der er blevet lidt sure, fordi vi havde en dårlig start i LCS og sådan noget. Men det er jo noget, man bare lige skal... Altså, man skal bare lige huske det af. Altså, det betyder ikke så meget for mig. Den dårlige start har I fået rystet den fuldstændig af jer nu. I havde jo nogle gode kampe i hvert fald her i sidste weekend. Ja, det synes jeg. Nu ligger vi på en femteplads, tror jeg. Det ser rigtig godt ud nu. Hvordan tror du så resten af turneringen, hvis du skal være helt realistisk, hvordan tror du, det kommer til at gå? Bliver I ved med at vinde og vinde, eller tror du, I falder i et hul igen? Hvordan tror du, det kommer til at gå? Det bliver rigtig svært, fordi de næste 3 uger skal vi spille mod Gambit Gaming, som jeg ser som det bedste hold i Europa, fordi at, de innoverer rigtig meget. Især Diamond Box i junglen, det er ham. Volibear, Narsus, det er alt sammen ham. Altså, den spiller alle nu. De to champions spiller alle nu. Han innoverer fuldstændig junglen. Så Gambit Gaming kommer til at få rigtig svært. Vi skal finde en strategi mod dem. Ellers kommer vi ikke til at vinde kampen mod dem. Fordi de er et stærkere hold end os, det synes jeg. Er det dem, I frygter mest? Ja, synes jeg. Her i sidste weekend, der endte jeres kamp. Jo, det var en rigtig tæt kamp, I havde mod Evil Geniuses. Der endte det med, at I stod på scenen sammen med dem. Og kommentatorerne, de kommenterede det også og sagde, at det er et ret usædvanligt syn at se, at begge hold går på scenen. Og I stod også og smilte og snakkede sammen om kampen, går jeg ud fra. Hvordan er hele sådan forholdet mellem jer hold, der spiller i LCS? For I møder jo hinanden hver weekend. Jamen, vi er rigtig gode venner med næsten alle holdene. Altså, de er jo rigtig fede drenge alle sammen. Især Froggen og Wick, der er også danske på EG, så dem snakker vi rigtig godt med. Det er også lidt nemmere, når vi alle sammen er danske. Så jeg forstår ikke... Altså, de gjorde sådan en stor ting ud af det, men det var jo bare naturligt for os. Det er jo ikke noget, vi har aftalt. Vi gik bare op, og så sad vi og snakkede sådan lidt og hyggede os. Hvordan er forholdet ellers med de andre hold i den turnering? Det er rigtig fedt. De er alle sammen rigtig fede. Altså, det er de virkelig. Så er sådan nogle som Sushi og sådan nogle store personligheder, de er virkelig fede. Det er de. Har du nogle sjove historier eller noget fra dem? Sushi, han tog mig og Kasper og Detest rundt om halsen, og så sagde han, at vi skulle lyde som ulv. Og så sagde jeg, Sushi, så tager vi lige en slapper. Så sagde han, åh jo, kom. Så sagde jeg, hvordan siger en drage så? Fordi de der Dragonborn, så kommer han bare, åh, sagde han. Okay, så blev jeg også nødt til det, og så lod han mig gå. Hvor meget tid bruger du egentlig på League of Legends på en uge? Det ved jeg ikke. Så meget tid jeg kan. Altså, det er jo... Det er også min hobby. Altså, først og fremmest er det min hobby. Jeg gør det jo for sjov, så det er jo fedt, at man både kan have det som job og som hobby. Hvad får du ud af at bruge så meget tid på League of Legends? Rigtig mange fede oplevelser. Altså, jeg kommer ud og rejse rigtig meget. Vi var jo i Frankrig sidste uge, og jeg flyttede til Tyskland og sådan noget. Man finder rigtig meget ud om andre lande og andre kulturer, så jeg synes, det er rigtig fedt. Så du synes, det er det hele værd? Ja, synes jeg. I har boet på hotel i en tid nu her, men planen er, at I skal flytte i et hus sammen. Hvordan ser planerne ud med det? Jeg ved, der har været lidt bøvl med det. Ja, vi er i gang med at kigge på 3 lejligheder, som alle sammen har sagt ja til, at vi kan flytte ind. Så vi skal bare have skrevet under på en af dem. Så det er, jeg tror, det er ordnet. Så det bliver næste uge, tror jeg, vi flytter ind. Hvad siger din familie til, at du lige pludselig flytter til udlandet og skal bo med dit hold? De var ikke så opstøttende, før jeg begyndte at rent faktisk få nogle penge ind på kontoen. Fordi altså, alle kan jo sidde og sige, at jeg er god til det her spil. Og ens forældre kan sige, at ja, han er god til det spil. Men når man rent faktisk tjener penge på det, så siger de, okay, han er rent faktisk god til det spil. De kan jo ikke rigtig vide om det. Men så, da jeg begyndte at tjene penge på det, så støttede de mig 100%. Også at jeg skulle tage en pause fra skolen, så det synes de også var helt okay. Hvordan støtter de dig i det? De ser mine kampe, så jeg synes, det er rigtig fedt. Min far, han skriver til mig hver eneste gang, vi spiller, og altså, han prøver at forstå det. Jeg har også 2 brødre og nogle stedbrødre, der sidder og forklarer ham, hvad der sker, og jeg synes, det er rigtig fedt. Hvor meget betyder League of Legends for dig? Det er jo næsten alt lige nu. Altså, det er jo min hobby, min job, det er jo næsten mit liv lige nu. Rigtig fedt. Føler du nogle gange, at der er nogle andre ting, at du så går glip af, eller i hvert fald går på kompromis med? Ja, jeg er jo gået ud af skolen, så jeg får ikke mine venner at se lige så meget, men jeg synes, det er det værd for alt andet. Hvor ser du dig selv om 3 til 5 år? Hvor ser du dig selv i forhold til League of Legends og så resten af dit liv? Det er virkelig svært at sige, fordi jeg vil gerne blive i League of Legends så lang tid, som den holder, men det er svært at sige, hvor lang tid den holder. Jeg ved, at den holder mere end 3 år, tror jeg. Men jeg ved jo ikke, der kan jo komme nye spil, og altså, så er det lige, hvordan Riot holder det kørende, men Riot gør det virkelig godt lige nu. Så altså, jeg håber stadig, at jeg kan spille League of Legends på det tidspunkt, men efter League of Legends, så tror jeg, jeg går tilbage til skolen og bliver færdig med min uddannelse. Tilbage på skolebænken?
Tusind tak for, at vi måtte stjæle dig. Det var super hyggeligt. Søren han rejser tilbage til Tyskland. Det gør han her i morgen engang og skal spille LCS. Senere i weekenden, det bliver så lørdag og søndag må det blive. Gaming.dk bliver her til Copenhagen Games, og vi bliver ved med at give jer den suverænt fedeste dækning. Tak fordi I så med.